Jeg har fået en mail. Tulle Nulle, står der. Kære Margrethe, vi er to piger, der er ved at skrive en skoleopgave om nogle awesome kvinder i en mandsdomineret tid. Hvordan er det at være dronning? Er det nice eller sygt nederen? Hvad håber du at opnå som dronning? Møs. Kære piger. Teknisk set er min titel fuldmægtig frue og rides formynder, men det er da fedt at være med til at bestemme over landet. Og ikke mindst over en masse mænd. Godt spørgsmål. Ikke noget særligt. Jeg tror, jeg vil samle Norden i en fælles union. Piece of cake. Knus. Margrethe. Den der idé med at samle Norden, det kunne da godt være, at jeg lige skulle prøve at brainstorme lidt videre på den. Hey venner, jeg påtænker at samle Norden, og det hele skal foregå i byen Kalmar i Sverige. Hvad tænker I om det? Lad os se. Åh, han er en podebusk. Fed idé, Maggie. Erik er Pommern. Hvis du har brug for en konge, så giv lyd. Du har mit nummer. Albrecht er Mecklenburg. Hvis det lykkes, så må du kalde mig Mads, hvis du forstår sådan en lille en. Det var plat. Altså, kalde mig Mads lyder som kalde mig Mads, ikke? Det er et ordspil. Get it? Hold nu kæft, Albrecht. We get it. Sur. Lad os se, om vi kan finde et godt sted her. Kalmar Slot, det ser lækkert ud. Ej, lækkert sted. Flotte lokaler her, hva'? Det er lige umiddelbart et sted, man godt kunne samle Norden. Lad os prøve at se. Lejelokaler. Hej så, er det muligt at låne jeres lokaler til at samle Norden i en union? KHM. Hvem er det? TV-producent. Korsand. Hej du, jeg kan forstå, at du har fået en søn som 17-årig. Ja, han hedder Olof. Hvorfor spørger du? Jeg vil kaste til et program, der hedder De Unge Mødre. Har aldrig haft en ægte dronning med i programmet før. Det bliver skidegodt tv. Ej, bare du ikke klipper det, så jeg virker helt retarderet.